til alle, og velkommen til YouTube-kanalen Stjernebarns Verden, som er et udspring fra Facebook-siden Stjernebarns Verden, som faktisk er et udspring fra en hjemmeside, jeg havde i 2006, eller startede i 2006, om stjernesjæle, men den er lukket nu. Så kørte jeg jo i mange år her på Facebook-siden, og så er jeg kommet over på YouTube, fordi nogle gange kan det være nemmere at indtale, hvis der er rigtig meget at sige, fordi nogle gange de skriftlige opslag kan blive rigtig lange. Det her emne, det er forældre til stjernesjæle. Det betyder ikke kun, at dem, der er forældre, kan lytte til det. Det kan stjernesjæle generelt også, fordi der vil være nogle ting, hvor man måske siger, aha, det gjorde jeg da også, eller man kan snakke med sine forældre om det, eller et eller andet. Det er lidt tid siden, jeg har indtalt. Jeg har virkelig haft lyst til at indtale om det her emne, men det er simpelthen så bredt. Så jeg bliver simpelthen nødt til at dele det op i dele, så det her det er del 1, kan man sige. Fordi ellers så tror jeg kan tale fra nu af til juleaften. Jeg er lidt forpustet, det beklager jeg lige, det er min astma, der er lidt slem i øjeblikket. Jeg har også et skriftligt opslag om forældre til stjernesjæle inde på Facebook-siden. Men selvom det er langt, så er det jo alligevel relativt kort. Selvom der er rigtig mange, der har fået noget ud af det her opslag, så havde jeg heller ikke selv barn på det tidspunkt. Så det er jo klart, at nu hvor jeg selv og mor også har en stjernesjæl som barn, og min twin flame som mand, jamen så er det klart, så er der sket nogle ting, og jeg har draget mig nogle flere erfaringer, ikke kun fra mit eget liv og for dem, jeg kender, der er stjernesjæle, men også for min søn. Så jeg kommer altså til at drage nogle ting fra både mit eget liv og ting, jeg har oplevet omkring min søn. Jeg går ikke sådan helt ind i nu, hvad stjernesjæl er, fordi hvis man sådan er helt ude for emnet og tænker, man ikke ved overhovedet noget om stjernesjæl, så tænker jeg, at det allerbedste, at man går ind på min YouTube-kanal Stjernebarns Verden og finder den, der hedder Stjernesjæl Deluxe-optagelse. Den er på 3,5 time. Man kan lytte til den, når man laver andet. Og der er simpelthen alt om stjernesjæle fra A til O. Altså alt. Det vigtige, kan man sige, steder, twin flame, sjælegrupper, hvor kommer vi fra, hvorfor er vi her, så videre, det er der. Det er noget, der normalt tager mega mange år at læse sig til, så det er en rigtig god idé, at hvis man ikke kender til det, at man hører den først. Men jeg tænker, altså man kan jo sige sådan helt kort, så er det jo sådan, at stjernesjæle er mennesker med en sjæl fra et andet sted i universet end jorden. Og som regel en højere frekvens, det vil sige, at jorden er i tredje dimension, så stjernesjælen er ofte fra 5. og op efter. Godt. Så det var bare sådan lige kort sagt. Og det er derfor, at der kommer flere og flere, og vi startede faktisk allerede langt tilbage, for eksempel med Jesus. Jeg kalder ham Kristus, fordi det er hans sjæl. Det var ikke pointen, at Jesus skulle ned, og der skulle laves en religion af det, og man skulle bruge det mod folk osv. Han kom for at give et budskab, og de blev fejltolket. Så man kan jo sige, at der har allerede været stjernesjæl der. Der har også været stjernesjæl gennem heksene, der blev brændt på bålene og sådan noget. Så det er jo ikke et helt nyt fænomen. 80'erne, faktisk i februar 80'erne, 1982 for at være helt præcis, fordi jeg er født i marts 82, der åbnede der så nogle porte, så der kom nogle meget, meget, meget åbne stjernesjæle. Og der er også stjernesjæle fra 60'erne og 70'erne og alt det her. Men der åbnede ligesom sådan en port, så der kunne komme rigtig mange. Så nedtrappede det lidt i 90'erne. Så der kom stadig nogle i 90'erne, men den nedtrappede lidt, og så efter 2000, så kom der endnu flere igen. Og så kan man sige, at de sidste 10 år, så er det jo nærmest hver anden barn, der bliver født, der er stjernesjæl. Og lad os sige det sådan, man kan godt se, at samfundet ikke er gearet til det. Og det har de aldrig været. Så det bliver lige pludselig børnene, der er forkerte, ikke samfundet. Men det skal jeg nok komme ind på. Jeg tænker, at det første emne, vi lige tager, fordi det synes jeg har skrevet sådan nogle stikord, fordi det er så bredt, så jeg bliver nødt til at have nogle stikord at forholde mig til, fordi så kan jeg komme ud i alle kanter, og så hoppe tilbage osv. Hvordan vælger de sine forældre?
Og det kan godt være dig, der sidder og hører her med, som har fået stjernesjæl, selv er stjernesjæl. Og så får du bare endnu mere ud af det, kan du sige, eller du kan sætte dig bedre ind i dit barn. Men der er mange, der siger det her med vælger, eller spørger til, vælger de selv, hvilke forældre de skal have. Og kort sagt, ja. Det kommer lidt an på, om man er ascended sjæl. Der er ikke så mange ascended sjæle. Vi er her selvfølgelig, men hvis man er ascended, så er man faktisk slet ikke tvunget til at inkarnere længere. Så gør man det for læringens skyld, kan man sige. Så der vælger man fuldstændig frit. Men for de fleste er jo ikke ascended nu, det vil sige opstedet, deres sjæl er ikke noget til, hvor den opstiger. Det vil sige, de skal igennem en masse forskellige liv, og vi snakker altså millioner af liv, hvor de skal have noget læring i. Og lad os nu sige, at vi tager en, hvad skal vi kalde hende? Louise, kalder vi hende. Louise, hun er på sin hjemstjerne, og hun får at vide, at nu skal hun inkarnere på jorden, fordi at de skal have noget hjælp. Og Louise kommer så til sit råd, kan man kalde det. Hvis man ser liv mellem livene, så er der sådan en råd. Og rådene, de kan så fremlægge, jamen, du skal lære det, og det i dit liv på jorden. Og du kan vælge mellem de her 3 forældrepar, for eksempel, eller 5 forældrepar, eller 2 forældrepar, alt efter situationen. Og der er jo altid en mening med, at man vælger det, fordi hvis man skal udføre noget specifikt, uanset om det er noget, der er hårdt eller noget, der er godt, så skal vi ligesom ramme den rigtige familie, og det er derfor, de tit bliver stillet op. Og så vælger sjælen ud for det. Og nogle gange, så kan de også vælge det værst tænkelige, fordi de skal lære noget i det liv, og jo værre det er, jo mere lærer de. Altså. Så ja, og så er der jo også nogle, jeg ser mange stjernesjæle nu, som der begynder at inkarnere, de vælger forældre, som selv er åbne. Og det der er en mening med, fordi her de seneste, næsten 10 år vil jeg sige, der har stjernesjæle haft behov for at have nogle forældre, der er spirituelt bevidste, for ikke at blive blokeret på vejen. Der er jo rigtig mange, når de vokser op, så begynder de at lukke ned, fordi deres forældre for eksempel ikke har troet på det, eller samfundet ikke tror på det, eller alt det her, så lukker de ligesom ned, og så skal til at åbne det igen som voksen. Og lige nu, der er det ikke meningen, det har det været. Men det er ikke meningen nu, så er der rigtig mange, jo for nogen, men der er rigtig mange, der vælger forældre, som enten selv er stjernesjæl, eller som er spirituelt åbne, så de ikke bliver nødsaget til at lukke ned på et eller andet sted, og de kan udføre deres missioner hurtigst muligt, kan man sige, uden at skulle genstartes på et tidspunkt. Så vi vælger faktisk fuldstændig vores forældre ud for nogle valgmuligheder. Og ud fra, hvad vi skal lære, og ud fra, hvad vi skal udføre. Også hvis det er, man har været gravid og abortere, så er der også en mening. Vi laver også kontrakter op mellem livene. Det vil sige, at den sjæl, der kommer ned til jer, har lavet en masse kontrakter med jeres sjæl. Den har lavet kontrakter med mange af de mennesker, de møder i deres liv. De har lavet kontrakter til forskellige ting, de skal opleve, osv. osv. Og for nogen, der måske mister deres barn, mens man er gravid, jamen, så er det fordi, at den gravide skal lære et eller andet i det her liv omkring det, selvom man tænker, hvad fanden skulle det være? Og det skal sjælen, der har inkarneret i maven, også. Så der er ikke kun læring for den ene, der er læring for alle rundt i hele den her familie, og alle er der læringer og kontrakter mellem. Så det er ret vildt at tænke på, at de ting, vi støder ind i, der har vi som regel en kontrakt af noget, vi skal lære, og det kan være godt og skidt. Så det er bare lige sådan for at fortælle, at vi vælger det selv. Og nogen, når de skriver opslag om, det er så hårdt det hele og sådan noget. Og så kan det måske godt lyde lidt kynisk, når jeg siger, vi har faktisk selv valgt det. Og det gør jeg jo ikke for at være kynisk over for nogen, for jeg ved om nogen, hvor hårdt livet kan være. Men jeg gør det for at sige, at vi har valgt det her for at lære noget. Så det kan godt være, at du ikke kan se det nu, men det kan du måske om 1 år eller 2 eller længere frem. Så prøv lige at fatte mod, og så komme i gang igen. Ja. Og det her, jeg skal lige sige, det er generaliseringer, fordi vi kan komme fra mange steder. Stjernesjæle, de kommer fra mange steder. Og alt efter, hvad for nogle steder vi kommer fra, har vi nogle forskellige egenskaber.
Så jeg kan ikke lave, så det bliver sådan en generalisering, den her optagelse. Så er der måske noget, hvor I siger, det passer på mit barn, så er der måske noget, der ikke gør. Og det betyder ikke, at de ikke er stjernesjæle, fordi det måske ikke passer det hele. Men det er en generalisering, fordi vi er forskellige, alt efter hvor vi kommer fra. Og også hvad vi har oplevet i vores sjæl, og de steder, vi har været meget i universet osv. osv. Hvis vi starter sådan helt fra baby, så tit den måde, man kan se, at børn er stjernesjæle, det er deres øjne. De allerede fra de bliver født nærmest, så føler man, at de kan se ind i en. Og det kan jeg huske også med vores søn. Og vi lå på neonatal selv i 4 uger. Han er ikke født for tidligt, men der var en masse andre ting. Og selv sygeplejerskerne sagde, det er helt utroligt, hvordan han kan holde fokus, altså hvordan han kunne kigge i øjnene og holde fokus på noget i rummet, allerede som 10 dage gammel, eller hvor meget det var. Og det er jo slet ikke normalt, men det kunne han. Så allerede der kan man få en indikation af, at man har en stjernesjæls barn. Og det kan man så også op igennem de første år, fordi nu kommer jeg lidt ind på forskellige... hvis der er lidt baggrundssnak, så er det fordi, at der er undervisning her. Det er mand, der har undervisningen, og det er sjovt nok regression. Der lærer man jo også meget omkring det her. Men jeg sidder så lige og laver det her i stedet for. Så klarer han det derude. Madvaner for eksempel. Jeg ser rigtig mange opslag på mødergrupper, altså morgrupper og Facebook-grupper, om at deres børn enten har et sjovt tilhørsforhold til mad, eller ikke spiser særlig meget, eller overspiser. Altså det kan være i alle retninger, eller er ekstremt kræsen, eller ikke kan lide strukturen i maden og alt det her. Og det er fuldstændig normalt, fordi de fleste af de høje stjernesjæle, altså for høje dimensioner, er ikke vant til at spise for at leve. De har frugter og sådan noget, har jeg set. Men det er bare sådan en hyggeting. De er ikke vant til at skulle spise for at kunne overleve. Så forholdet til mad er jo meget anderledes. Altså, vores søn, han var så småt spisende i de første par år. Heldigvis havde vi jo den her viden af, jamen det er okay, at han er småt spisende, fordi han skal nok få det, han har behov for. Og der bliver vi nødt til at stole på vores barn i det her, fordi mange stjernesjæle med meget høj frekvens har ikke behov for lige så meget mad som andre. Jeg spiser kun selv flydende indtil om aftenen, så det er helt normalt. Også det her med struktur i mad, fordi de kommer altså med en sjæl, hvor de slet ikke er vant til det, og så kan det godt være, at de har inkarneret før, men det ligger ikke lige til stadig. Så man bliver nødt til at lade være med at presse mad i dem, fordi at det kan give en negativ effekt, når de bliver ældre. I skal jo tænke på, at det er luksusgoder, de her sjæle kommer ned til. Alt hvad der hedder mad, sukker, stimuli, sex, når de bliver ældre. Alle de her, fordi selvfølgelig dyrker man sex deroppe også, men det er på en anden måde. Så det er jo også de ting, der er med til at give et læring som menneske. Så det er virkelig vigtigt, at man stoler på, at sit barn nok skal få den føde, det skal få. Selvfølgelig skal de jo ikke tabe så meget, men bare holde deres kurve. Og hvis det er noget bestemt mad, så må man holde sig på det der bestemte mad, indtil de er klar til at tage imod noget nyt mad. Vores søn, da han begyndte i børnehave, han var hjemmepasset de første 3 år, der begyndte han at spise flere ting, fordi de havde madordning. Så det var skidesmart. Men den ser jeg rigtig meget, og mange der siger, jeg er så bekymret for mit barn, fordi mit barn spiser ikke særlig meget, de vil kun have pomfritter, eller de vil kun have et eller andet. Og vi bliver simpelthen nødt til at lade være med at presse dem i alle mulige retninger, fordi det kan give en spiseforstyrrelse senere i livet. Så det er noget med lidt at ikke kigge på det menneskeligt, men kigge på, at det skal de nok selv kunne finde ud af. Så er der også det her med udvikling af sprog, og faglig udvikling og emotionel udvikling. Nogle stjernesjæle udvikler sig super hurtigt, altså hvor de nærmest kan tale fra helt små, og de kan læse, skrive som 3-årige, whatever, altså sådan faglig dygtige.
Og så er der andre, der gør det på en anden måde. For eksempel var vores søn bagud med sprog, men det var der også en god forklaring på, fordi vi havde så en talepædagog her. Vi telepaterer jo meget med vores søn, han er også vores 6. søn, så han behøvede ikke at bruge ord. Så når han ville have noget, så vidste vi, hvad han ville have. Og det blev så lidt til en dårlig vane, så den skulle vi ligesom ud af, og så sige, selvom vi godt ved, hvad han vil have, så skal vi tage saftevandet, så skal du sige, have den gule eller den røde, og så skal han ikke pege, men sige gul eller rød. Så på den måde, der kom han bagud, fordi at vi netop alle tre er så åbne, så vores kommunikation går på en anden måde. Til gengæld så er vores søn meget, og det er igen med udviklet, meget emotionelt udviklet. Det kan man høre på deres sprog. Allerede nu er min søn 7 år. Han kan for eksempel sige, vi var til skolehjemsamtale, så siger han, jeg har brug for nogle andre slags pauser, så jeg lige kan cleare mit hoved. Altså, han er meget klar over, hvad det er, jeg føler, hvad er det, jeg har behov for, og han kan sætte ord på det, hvilket de bliver ret overrasket over oftest. Så den måde kan man også se en hurtig udvikling. Det er ikke kun fagligt, det kan være emotionelt også. Det kan også være spirituelt, det kan være alt muligt andet. Eller det ikke interesserer dem, det faglige, kan det også nogle gange være, fordi det går for langsomt. Jeg vil jo mene, at når stjernesæt skal i skole, jeg vil aldrig nogensinde sætte dem på en folkeskole, fordi det er slet ikke på nogen måde dannet efter dem. Vores søn er kommet på lille skole, jeg har selv gået på 2 lille skoler, jeg har også gået på nogle andre. Vi havde også kigget på Rudolf Steiner, men det er simpelthen fordi, de er så oversensitive, nogle af dem, så hvis de kommer ind i en klasse med 28 børn, det bliver simpelthen for meget. Så i min søns klasse, der er der 12, og det er rigtig godt, men selv han kan få for meget af nogen af de andre børn. Og de har bare alle sanser ude, så de bliver bombarderet med informationer og alt muligt stimuli. Og i folkeskolen er der slet ikke plads til at tage sig af det enkelte barn. Gid der var, men det er der ikke. Og det er derfor, jeg altid anbefaler at tage dem på en privatskole, en eller anden slags, eller en lille skole, eller Rudolf Steiner. Selvfølgelig vil der være nogen, der egner sig til folkeskole. Det er slet ikke det. Men oftest så ender det i, at det bliver kedeligt for dem, eller der får meget stimuli, eller de får skoleværing, whatever. Og det er bare lige for at komme lidt ind på udviklingen, der kommer sikkert noget mere på et tidspunkt. Når de så er helt små og begynder at kunne tale, så kan de godt begynde at sige nogle ting, hvor man tænker, hvor kommer det fra? Jeg havde en bestemt ting, da jeg var lille, med at sige, jeg vil hjem. Altså, selvom min mor sad ved siden af mig, og vi var hjemme, så sagde jeg vil hjem, når jeg var ked af det. Og jeg har den faktisk stadig hjemme som 44-årig, at hvis jeg virkelig er nedtryk, så siger jeg vil hjem. Så nu har jeg jo så heldigvis muligheden for at astralrejse hjem til Sirius. Selvfølgelig bliver det ikke det samme, men så får jeg en lille smule af det. Så hvis I hører jeres barn sige det, eller at I selv har sagt det, så er det en ganske almindelig ting. Min mor er selv spirituel, så for hende blev det ikke noget uha. Hun sagde bare, det kan jeg godt forstå, du vil, men lige nu er du her sammen med mig, og jeg vil rigtig gerne passe på dig. Og det er den rette tilgang, at man ikke siger, hvad er det, du snakker om, dit hjem er her, fordi så benægter man faktisk, hvem de er. Og det er det absolut værste, man kan gøre. Så den der med at tage mod og sige, det forstår jeg da virkelig godt. Altså det er da ikke fedt lige at være på jorden altid. Men jeg skal nok passe på dig, mens du er her. En anden ting kan være, at de siger, du er ikke min mor og far. Eller du er ikke min mor, I er ikke min mor og far. Og den skal man heller ikke blive fornærmet over, fordi så er det jo ofte, fordi de har en mor og far på sjæleplan. Nogle børn inkarnerer, jeg ser her på det seneste, simpelthen, hvor mange år, måske et par år har jeg set dem, 5 år måske, er der mange stjernesjæle,
der har inkarneret hos deres egne stjernesjæle forældre. Så de har inkarneret først, og så får de deres eget stjernesjæle barn. Og det er der noget mening med, at det skal komme i en anden indtag, fordi det handler ikke så meget om børn, det handler mere om sjælegrupper og hvad der sker lige nu, og sjælefamilier. Men de kan godt finde på at sige, du er ikke min mor, eller du er ikke min far. Og igen, så sige, i det her liv, hvor du er nu, der er det mig, der er din mor. Det kan godt være, at du husker en anden mor, der hvor du er fra. Og så måske spørge ind til, hvordan ser moren ud? Hvad er det, han savner ved det? Hvad er det, de savner ved hjemstedet? Hvis de kan huske det. Der skal nok komme noget. Altså, jo ældre det bliver, jo sværere bliver det lidt. Fordi så kommer samfundet ind og retter lidt på dem. Så endelig spørg dem ud. Jeg kan huske vores søn, selvom vi er hans stjernesjæleforældre, så sagde han, jeg har også nogle andre forældre, siger han så. Og vi spørger så ind til, hvordan ser de ud, og de var høje, og den var blå, og den var den farve. Og han forklarede, og så kunne vi lige sådan godt sætte 2 og 2 sammen, sådan lidt, hvad er det for et sted, han har været. Det kan måske være det seneste liv, han har haft på Plejaderne for eksempel, og har haft nogle forældre der. Han er udmærket klar over ved hans sjæleforældre, og han kan også godt snakke om det, men han har også haft andre forældre, ligesom os andre, og han er måske lige kommet fra liv, hvor han har haft dem. Så igen, rigtig vigtigt at anerkende dem. Spørg rigtig gerne ind, for de vil så gerne fortælle. Og i de første 5-6 år kan de også have svært ved at skelne mellem det her liv og tidligere liv. Vores søn, han havde rigtig svært ved det i nogle år, så han kunne finde på, det lød jo som historier, han lavede. Han siger, jamen, da jeg boede i Jylland, eller da jeg var i Jylland, han har meget med Jylland at gøre. Jylland er the shit. Så fortæller han sådan noget, som han føler er sket i det her liv. Og så tror folk jo, han lyver. Men det er fordi, han blander livene sammen. Og det kan man godt se med de meget, meget åbne stjernesjæle, at de kører lidt rundt i det ene liv til det andet liv, til det tredje liv, fordi de ikke helt har fået adskilt det op i deres hoved. Hvem var det mere, der gjorde det? Var det Einstein? Der var en eller anden, der havde gjort det også som barn. En eller anden kendt figur. Så der bliver man nødt til at hjælpe dem med at adskille, fordi det er jo vigtigt også, at de ved, hvad er det her liv, og hvad er de andre liv. Så kan man sige, hvis de nu taler om et eller andet sted på Hawaii, hvor de var et eller andet, og de boede i et telt. Og det lyder som om, at de lige har været der i det her liv, så kan man hjælpe dem med at sige, det lyder som et tidligere liv. Kan du fortælle mig lidt om det? Det kan ikke have været det her liv, men kan du fortælle mig om det? Og så fortæller de gladeligt. Vores søn har også specifikke liv, han har peget ud igen med Jylland. Og vi viste ham faktisk et Danmarkskort på et tidspunkt, hvor han snakker om en ø, og han var kaptajn og havde en båd og så videre. Og da jeg viste ham Danmarkskortet, han kender ikke noget geografi, så pegede han på en ø lige ud for Jylland. Jeg kan ikke huske, hvad det var for en. Og så sagde han, at han boede lige der ud i havnen, og vi zoomede ind, og så var huset der kraftede mig stadig. Han havde lige forklaret, hvordan det så ud og alt muligt andet. Det er det fede ved det, at nogle gange så kan man faktisk finde til de steder, de har haft af liv. Og hvis de så kommer derhen, så vil det være endnu federe. Jeg har da selv bevæget mig rundt i Spanien, hvor jeg kunne mærke, at her har jeg levet før. Jeg har også meget med katolisme at gøre. Jeg er meget tiltrukket af katolisme. Og det har garanteret også haft meget med mine tidligere liv at gøre. Så endelig spørg ind til dem, hjælp dem med at adskille, hvad det nuværende liv, hvad de andre liv. Men ikke sige, at det ikke er sket, fordi så igen, så begynder vi at lukke dem ned. Og vi skal ikke lukke stjernesjæle ned. Og det er virkelig vigtigt. Der er mange, der kommer og siger, kan I ikke lukke mit barn ned, fordi de sanser alt? Nej, de skal ikke lukkes ned. Det de skal, det er, at de skal lære at håndtere det. Vi skal give dem værktøjerne til at håndtere det i det her liv. For det gavner dem ikke at lukke ned, for de har faktisk rigtig mange opgaver her, og det er forskelligt fra barn til barn. De har et hovedmission, og så har de en masse delmissioner, og så har vi den fælles mission om at løfte jordens frekvens, osv. til en dimension, som vi før har været i de gamle civilisationer, der hedder Atlantis, Lemurien, Mur, Lion Kingdom, alle dem her. Der var jo jorden jo i langt højere dimension.
de ting kan de også huske. Nogen kan også sige lige præcis, hvor lemurien lå, og så videre, så videre. Så det er rigtig interessant egentlig at spørge ind til børnene om, hvad det er, de oplever. Og mange børn ser jo også afdøde, de ser guider, de har en usynlig ven, eller et eller andet. Vi blev nødt til at skelne det for vores søn, fordi vi underviser i vores eget hjem, det vil sige, at der er meget aktivitet, plus vi er 3 stjernesjæle i hjemmet, det vil sige, at der er automatisk meget aktivitet. Og det skal I også vide derude. Har I meget aktivitet derhjemme, så er det fordi, der er en stjernesjæl eller flere i hjemmet. Og grunden til, at man tiltrækker, det er fordi, en sjæl er så lys, så de afdøde bliver tiltrukket af lyset, fordi de jo gerne vil videre. Men de tror, de så kan komme videre, men de ender med ligesom at bare gå rundt. Hvis barnet jo ikke kan finde ud af at sende dem videre, kan man sige. Så de bliver simpelthen tiltrukket af det. Så der vil være meget aktivitet. Vi gjorde med vores søn sådan, at vi sagde, at det er en glad afdød, eller det er en sur afdød. Hvis det var en sur afdød, jamen så forklarede han som regel, eller vi spurgte ind, jamen hvordan ser afdød ud? Hvorfor er afdød sur? Jamen han er faldet på cyklen, slået ud sit hoved, og så døde han, og nu kan han ikke komme videre, for eksempel. Det kunne han godt finde på at sige. Der var en specifik på et tidspunkt. Og så hjælper vi ham så med at sige, ham får vi lige sendt videre, eller høre, om han lige har en besked, osv. osv. Fordi de afdøde er jo ikke onde. De kan have en dårlig energi, fordi de har siddet fast længe, eller er bitre over noget, eller noget som helst, men de er jo ikke onde. Vi skal lige huske, at de sidder faktisk bare fast, mange af dem. De gode afdøde, dem lader vi selvfølgelig være. Jeg synes ikke, det er særligt tit, at han støder ind i de dårlige, men vi renser os meget, men det sker selvfølgelig. Og stjernesjæl har også nemmere ved at få klæber på, så der kan også komme entiteter, og nu bliver det rigtig kringlet, og den skal nok lade være med at gå for meget ind i. Entiteter, det er, nogen vil kalde det dæmoner, det er det ikke nødvendigvis, men det er nogle negative ånder, som ikke er menneskelige. Og en af mine gamle elever sagde på vores astralhile overbygning, sagde også, jo mere vi lyser, jo mere skygge kaster vi fra os. Og det er jo rigtigt nok. Og det vil sige, at der er også en anden side. Der er ikke kun lys her. Der er både lys og mørke. Mørke prøver at stoppe os. Det vil sige, at der kan komme intensiteter, der prøver at stoppe den gældende stjernesjæl eller flere. Der er mange stjernesjæl, der har set manden med hatten. Og hvis de ser manden med hatten, som de tydeligvis ikke bryder sig om, så skal man kontakte en clairvoyant, som også har forstand på entiteter. For det er der ikke mange, der har. De har mest forstand på afdøde, så det er rigtig vigtigt, at det er nogen, der har noget med entiteter at gøre, fordi de skal altså fjernes på en anden måde. Udover det laver de også portaler, de skal også fjernes eller lukkes ned i hjemmet, kan man sige. Så hvis det er noget manden med hatten, eller noget, der ikke er menneskeligt, og barnet forklarer, at det ikke er menneskeligt, det føles ikke menneskeligt, det føles negativt, så få fat i en professionel. Jeg har dog her på min YouTube-kanal en, der hedder Send den ind i lyset. Og der er det min mand og jeg tror den var 1,5 time, der går i gang gennem alle former for rensning og beskyttelse, også af personer og hjem og så videre. Den er super vigtig at høre fra jer derude, som har stjernesjæl som børn, også jeg selv i øvrigt, hvis I er stjernesjæl, fordi det er virkelig noget af det vigtigste, vi kan gøre for vores børn og for os selv, når vi er stjernesjæle, det er at beskytte os og rense. Og man kan sige, alle de her teknikker, der er en masse nemme teknikker, vi starter med, som alle kan finde ud af. Vi taler sprog, alle forstår, så det er ikke sådan en teknisk clairvoyance mediesprog. Det er noget, I alle sammen kan forstå. Så er der også det lidt sværere ved at sende dem ind i lyset trin for trin. Det kan man jo vælge, om man har lyst til, men det er da altid godt at prøve de andre metoder først, fordi nogle gange så er der nogle andre metoder, der kan hjælpe dig med det samme. Så jeg sender altid link til den, der er også en af de mest populære. Jeg havde også et opslag skriftligt, den var også meget populær. Fordi at det koster mange penge at få folk ud og rense. Så lige prøv selv, inden at man lægger 2-3.000 kroner i det. Fordi uanset hvor meget vi renser, så vil der komme noget nyt igen. Så det er rigtig godt selv at kunne gøre det, og også kunne beskytte sine børn, beskytte sig selv, beskytte sit hjem, alle de her ting, så der ikke kommer så meget ind.
Hvis de ser noget, så kan I også spørge, er det afdød, eller er det en guide? Det er ikke sikkert, de kender forskel. Så man siger, jamen, lyser den meget, så er det som regel en guide. Vores søn havde en, der hed, hvad fanden var det, han hed? Jeg kan ikke engang huske navnet. Han talte tit om. Juf hedder han. Jamen, Juf, han kom lige forbi. Juf siger op i universet. Juf siger, og det vilde var, at det faktisk en af vores elever, han møder senere, er faktisk Juf, der er inkarneret i ham. Desværre har vi ikke kontakt med ham, Jufes inkarnation længere. Men ham snakkede han om i mange år, faktisk, på alle mulige måder. Han har fået nylig startet, han har lige startet skole, han går i 0. Så han har været i gang i et år, for han har også gået før skole. Og lærerne, han har sagt til lærerne på et tidspunkt, de er så sat ind i vi spirituelle, at det kan give nogle udfordringer nogle gange. Så havde han sagt, der er nogen, der har taget en eller anden har taget min blyant, han har sat navn på. Så siger læreren, jamen så du det, at han tog din blyant? Så siger min søn, nej, men det fortalte de mig. Så spurgte læreren, hvem fortalte dig det? Dem inde i mit hoved, siger han så. Og læreren ringer til mig, hvordan skal jeg tolke det? Er det afdøde, eller? Så siger jeg, det må jeg lige snakke med ham om. Og jeg spurgte så ind til ham, da han kom hjem, er det afdøde, der fortæller dig det, eller er det guider? Men det var guider. Og fint godt, fordi jeg gider ikke have afdøde, fordi jeg står og fortæller ham, kun hvis det er vores egen afdøde selvfølgelig. Jeg vil gerne have det guiderne, der ligesom guider ham i de her ting. Og der har vi måttet sige til vores søn, at hvis man ikke har set personen gøre det, så det kan godt være, at man ved det intuitivt, men det kan vi bare ikke hænge dem op på, desværre. Vores søn blev også lidt drillet med det, især også af nogle af klasserne over, selvom de er sådan en lille skole, fordi de forstod ikke hans sprog også med energier, eller jeg har boet i et tidligere liv, og han fortæller, og det sjove er, at det gjorde han ikke i børnehaven. Han kunne godt finde på at hile en, hvis de havde slået sig eller sådan noget, men han talte ellers sikkert, han holdt det meget privat, men det gør han altså i skolen. Og det gjorde, der kom det kluder, og nogle af 4. klasserne sagde, at vi gider ikke at give Louis slik, fordi han lyver. Og så måtte læreren jo tage fat i at sige, hvad er det, han lyver med, og så fortæller de et eller andet med energi og så videre, og så videre. Så heldigvis så er det jo en gode lærer, de har, så de lavede sådan en time, eller sådan noget, hvor Louis kunne komme op og så fortælle om vores tro. Så de gik ligesom ind i trosretninger og sige, så er der nogen, der er muslimer, så er der nogen, der tror på kristendom, så er der nogen, der tror, så er der nogen, der ikke tror. Og Louis, han tror på det spirituelle, som jo faktisk også er blevet til en trosretning, der hedder spiritismerne der, det hedder det ikke nu, det hedder, ja, det er, jeg er i overgangsalder, undskyld, men nogle gange så smutter ordene. Nå, men i hvert fald så kom han op og forklarede om, hvad det er, han tror på, og hvad han er vokset op i. Og ved I hvad, det har bare været en kæmpe succes. Fordi så ved børnene, hvad det handler om, og hvis de ikke forstår tingene, så siger de dem, det forstår jeg ikke. Men han er blevet bedre også, fordi vi jo også har haft nogle snakke med ham om, at de forstår det ikke, børnene dernede. Så er han så også blevet bedre til at holde igen. Ikke fordi han skal lukke ned, man skal bare lægge det de rigtige steder. Så det er rigtig vigtigt igen, at man har nogle institutioner eller nogle skoler, hvor de er klar over, at børnene, hvis I selv er spirituelle derude, at de vokser op spirituelt, så lærerne ved det, så det ikke bliver noget, der bliver vendt til, at det er unormalt. Og der tror jeg bare, at man kan slå sig lidt på folkeskolen, fordi der er det lidt mere kassesamfund. Hvor at på de andre skoler kigger de mere på individet, kan man sige. Jeg skal lige se på min liste her. Ja, så endelig det her med alle de ting, de siger, de ser. I aldrig benægte, fordi det er noget, der lukker ned. Det er hamrende vigtigt, at vi holder de her stjernesjæle åben, især nu. For der er en mening med, at de skal være åbne. Der skal fuld fart på nu. Hvis vi kigger rundt i verden, hvordan er det lige ser ud nu? Og vi kan simpelthen ikke, jeg har flere gange tænkt, vi taber den her, vi kommer simpelthen ikke til at kunne rejse jordens frekvens, fordi
vi er ikke nok, der er kommet i gang. Og det er jo derfor, at der er blevet sendt så mange stjernesjæle nu. Så det er virkelig vigtigt, at de ikke bliver lukket ned. Og man kan jo se, jeg hørte i nyhederne forleden, at det er hver 4. barn, der får en diagnose nu, og den skal jeg nok komme ind på, og så er der nok nogen, der vil slå sig lidt på mig, og det beklager jeg. Men der har jeg altså også mine holdninger. Selvfølgelig er der nogen, der har diagnoserne, det er ikke det. Men hver 4. barn får en diagnose under 15 år. Hvor er det skrækkeligt. Og det er jo ikke, fordi der er noget galt med barnet. Det er jo, fordi der er noget galt med samfundet. Samfundet udvikler sig ikke. Men det gør menneskerne, fordi at de kommer som stjernesjæle. Det er samfundet, der skal ændre sig, ikke børnene. Men det tror jeg desværre, der går mange år med nu, medmindre man vælger de her forskellige skoler, hvor de kigger på individet. Altså for eksempel Rudolf Steiner er jo også et godt bud, fordi det var jo Steiner, der allerede skrev om det, da han levede sammen med en anden. Om der ville komme de her stjernesjæle i 80'erne, og det ville blive meget stærke stjernesjæle, der kom der, og så videre, og så videre. Og hende, der hedder Inger Brockmann, som er Steiner lærer, har skrevet en bog om den. Det første bog, jeg læste, den hedder Stjernebørn, Indigo-børn, og hvad så? Men jeg vil sige, at lille skoler har lidt det samme perspektiv, og der er også mange spirituelle. Så der skal man lige føle efter, hvad der egentlig passer til. Men folkeskolerne og resten af samfundet, vi er so far away. Man kan se, der kommer små ting, der ændrer sig. For eksempel på sygehusene, på smerteklinikker, de er begyndt at lave akupunktur, de er begyndt at lave mindfulness og alle de her ting. Super fedt, de er begyndt at få det hjem. Men det går meget slow. Altså, nu har der været stjernesjæle rigtig, rigtig mange årtier. Altså mange stjernesjæle, ikke kun de få, der kom i 60'erne og 70'erne, hvornår vi har været mange. Og samfundet er kun blevet værre over for stjernesjæle. Det har simpelthen ikke rykket sig. Så det er en rigtig ærgerlig en. Ja, jeg kigger lige, hvad der står. Nå, hvad hedder det? Nu er der nok lidt baggrundsstøj. Jeg har lige haft den på pause, det har I selvfølgelig ikke kunne høre. Men de har lige pause derude i undervisningen. Men jeg tænker, at det er min stemme, der går mest igen. Jeg skal nok komme ind på det her med diagnoser, fordi jeg har også set nogle dokumentarer, som jeg var virkelig reflekteret over. Men jeg vil gerne ind på en anden ting, og det er at sove. Fordi at det her med at sove, det kan også sommetider være et stort issue for stjernesjæle. Og det kan det være, fordi at om natten sker der jo, det er sådan helt nøgtern, om natten er der flere afdøde. Især nogle af timerne er der flere afdøde. De kan have uro for alle de informationer, de har fået i løbet af dagen, I skal tænke på. Det er ligesom en motorvej, og de har ikke lært bare at lade den køre ud igennem det andet øre. Det bliver inde i hovedet. Ting, de har synes var ubehagelige, osv. osv. Så rigtig mange har problemer med sovning eller bange for at sove. Vi har valgt, at vores søn må samsove, så længe han vil. Han sover stadig sammen med os som 7-årig. Og jeg tror, der går faktisk en del år endnu, før han vælger ikke at gøre det. Der er så også nogle andre sådan helt forskningsmæssige fordele ved at samsove, også emotionelt, og at de bliver stærkere emotionelt, og som voksne har de mindre sandsynlighed for stress og psykiske sygdomme osv. Så der er også en helt teknisk gode grunde til det. Jeg gjorde det, at jeg fra starten af, da han var lille, lavede, hvad kan man kalde det? Kan man kalde det en nedtælling, en meditation, når han skulle sove. Den har selvfølgelig ændret sig lidt sådan med årene, og det har jeg simpelthen gjort helt fra start. Og så til sidst synger jeg Elefantens vuggevise, der synger jeg bare Sov sødt lille Louis i stedet for. Sådan har han altid været. Her med alle 4 vers. Nu er jeg jo healer, jeg kan anbefale, hvis I sidder som forældre derude og er åbne for det spirituelle, eller I selv er stjernesjæl, eller ikke ved det, men de fleste ved det, eller har en fornemmelse af det, kan anbefale mig at tage en healeruddannelse, hvis man har børn, som virkelig er åbne, fordi det kan give dem rigtig meget.
i alle mulige situationer, også sig selv. Det er jo en anden ting, men det kan give rigtig, rigtig meget. Ellers så kan man gøre det, hvis jeg sidder derude og slet ikke har nogen healeruddannelse, som gerne vil prøve det af. Så kan man sige, ligesom til universet, sige, jeg vil gerne modtage ren energi, healingsenergi fra universet. Og så lige bede om, at I ikke modtager fra den anden, og den anden ikke modtager fra dig. Det vil sige, at hvis du har noget dårligdom, at du ikke giver det videre til dit barn, og du ikke modtager. Det skal man lige lave en intention om. Og så kan man simpelthen visualisere en eller anden farve, hvad man lige føler, komme igennem ens hovedkrone op på hovedet, hele vejen op fra universet, ned i kroppen, ud gennem armene, ud gennem hænderne, og så derhen, hvor man lægger hænderne enten på sig selv eller på barnet, kommer energien ud i barnet. Vores søn har fået healing lige fra han blev befrugtet, så selvom han lå inde i maven, og så har han fået det hver dag siden, medmindre han lige har været hos mor eller farmor eller et eller andet. Så det er sådan helt, vi har sådan en helt rutine, den kører totalt fast, og det er der rigtig, rigtig brug for de her stjernesjæle. Vi har en fuldstændig ren rutine, som vi gør hver aften. Så ændrer det sig lidt med årene, når de bliver ældre. Jeg skal blandt andet, er det meget rigtig godt at bruge tryk, massage. Det er der sikkert nogen af jer har hørt om, især jer, hvor jeres børn har fået ADHD-diagnoser osv. Især under fødder, når de skal sove, fordi det er jo faktisk en groundingseffekt, så de ligesom får grounding og kommer ned fra deres hoved af. Og det er vores søn blevet ret vild med i perioder. Han ved simpelthen, at lige nu kan jeg ikke få ro, så du bliver nødt til at holde her, mens du taler. Og så laver jeg lidt af en og jeg vil egentlig gerne optage den en dag til jer, så I kan høre, hvordan min lyder. Der er selvfølgelig også nogle personlige ting på. Men så kan man få en inspiration ud fra det, og jeg gennemgår rigtig meget. Jeg tror faktisk, at selve nedtællingen tager i hvert fald 10 minutter, og så kommer sangen. Nogle gange falder han i søvn før sangen. Ret ofte lige i øjeblikket, når han er i skole. Og samtidig så healer jeg ham. Jeg lægger kraftfelter på ham, så jeg ikke nødvendigvis behøver at holde på ham. Hvis jeg kan holde på ham, så er det dejligt. Men ellers så kraftfelterne gode. Jeg lægger altid kraftfelter uanset hvad, så det berører alle de ting på kroppen, han har behov for. Og hvis man skal have ro, så skal farven, man bruger i energien, gerne være blå, eller rød, eller kårrød. Men får man noget andet ind, så skal man gøre det. Og derfor har vi egentlig ikke haft de store problemer med sovning, fordi det kører på den måde, og der er en anden nedtælling. Det er sådan noget med, at jeg også bruger min stemme til, at hans hjerne lyder efter. Det er en form for hypnose. Nu har jeg også noget NLP, plus jeg har en masse uddannelse inden for det spirituelle, så det er klart, at jeg har nogle fordele i forhold til, hvordan skal jeg få ham til at lytte til mig. For eksempel kan vi nogle gange have støj udenfor, så er der på et tidspunkt i det her nedtælling, hvor jeg siger, hvis du hører lyde indenfra eller udefra, vil du bare blive mere og mere træt. Så jeg programmerer faktisk hele vejen igennem. Programmerer også, hvad han skal være fri for, og hvad han skal, og hvad han skal drømme om. Ikke hvad han skal drømme om, men han skal gode drømme, uanset om han vil i universet, eller hvad det er, han vil. Selvfølgelig er der tidsperioder, hvor det er sværere end andre perioder. Men jeg vil sige, vi er nok nogle af de forældrepar, der har mindst problemer med sovning. Så det er rigtig godt. Det kan også være, jeg havde også overvejet på et tidspunkt at indtale en børnemeditation til sovning, men lur mig, om der ikke ligger noget i forvejen. Der er også en eller anden bog, der hedder En lille kanin eller sådan noget. Den findes vist også på optagelse, som også er noget derhen af. Udover det, så sagde vores klaverant, jeg har også en klaverant, sjovt nok, ikke? Jeg har en overklaverant, kan man sige. Hun sagde også, at nogle gange var vores søn rigtig træt om dagen, fordi at han rejser om natten. Og det gør rigtig mange stjernesjæle. De rejser astralt om natten, bevidst eller ubevidst. Nogle kan huske det, når de vågner, nogle husker det ikke, så de bare ude at søge. Og det er helt normalt, det hedder en ukontrolleret astralrejse. Og rigtig mange stjernesjæle kan huske deres drømme faktisk fra de helt små, om det er astralrejser, eller om det er drømme, eller hvad det er, så husker de dem. Det er også et af kendetegnene på at være stjernesjæl, det er, at man husker det meget tydeligt, medmindre man har haft nogle traumer, der har lukket det ned.
Og så kan det være dem, der er meget lyse for høje dimensioner, de oplever desværre ofte også at komme ind i det lavere som det hedder. Der er jeg mange gange om ugen, og det er pisseirriterende, fordi det er kamp med de her intensiteter rundt omkring i universet. Men jeg vil også sige, at jeg lærer sindssygt meget af at være i det lavere. Man lærer mange teknikker, man får hjælp, man får hjælp fra ens guider, man har overnaturlige evner, så tingene manifesterer sig lige pludselig, så du kan gøre et eller andet og så videre. Så det er også spændende, selvom jeg vil nu helst være i det højere astral, for det er jo lidt mere hyggeligt, ikke? At bevæge sig rundt i, hvor det er hyggeligt og sjovt. Men jeg lærer mest klart af det lavere astral. Og desværre så er det bare sådan, at også med meget lyse sjæle har en form for kriger-sjæl. Fordi selvom man er i 9., 10., 11., 12. dimension, som er så høj og kærlig, jamen så har vi stadig et forsvar, fordi vi skal stadig huske der mørke. Så nogle for de høje dimensioner har også de her opgaver, hvor de kriger. Og det er især dem, der får de her lavastrale eller for mange mareridt. Mange af mine drømme er ikke drømme, det er mareridt. Og det er også for tidligere liv, eller noget, man har oplevet tidligere liv, og så videre, så videre. Derfor kan man altså opleve, at ens barn virker mere træt i perioder, fordi det er sådan, at nogle gange er der ekstra intensivitet i nogle perioder end andre. Og igen, hil dem, beskyt dem, alt hvad I kan, når I skal sove. Hør den der, send dem ind i lyset, hvordan I beskytter dem. Også med krystaller er vi også inde på. Og vores søn sover også med krystal i hånden. Og vi har jo selvfølgelig alt muligt beskyttelse og beskyttelseslyskoder osv. osv. Selvfølgelig kommer man stadig ud i det, men jeg gør alt, hvad jeg kan for at beskytte ham. Selvfølgelig skal han stadig lære noget af det ukontrolleret, men han behøver ikke at blive kastet ud i det hver nat. Så det er rigtig vigtigt, det her med sovning, at man har en bestemt måde at gøre det på, hvor man ligesom overtager deres system med en meditation eller lignende, hvor man healer dem, hvor man beskytter dem. Fordi de bruger rigtig, rigtig meget energi på, så selvom de sover, så er det sjæl stadig ude, og vi bruger rigtig meget energi på det. Dem, der astralrejser med vilje, ligesom jeg gør, eller astralhealer, ved, hvor meget det kræver af energi at være i. Så hvis man er det 2, 3, 4, 5 gange om natten, så er der jo ikke noget at sige til, at vi er pissetrætte, når vi står op. Jeg tror også lidt, det med vores søn, det her med, at han sagde, at han havde brug for andre pauser til at clear sig. Og det er jo fedt, han siger det, og de spurgte lærerne, hvordan kan vi give dig den pause, så du føler, at du rent faktisk får pause i det hoved. Og så sagde han, jamen jeg vil gerne over et rum, hvor der ikke er nogen, og så sidde og tegne. Det kan de så ikke, fordi det er en lille skole, de har ikke så mange rum. Men så gik de på kompromis, så han får en af de der sorte dimser foran, ligesom til eksamerne, så han kan sidde inde i sin lille hule og sidde og tegne. Det er rigtig vigtigt at lytte til, hvad de har behov for, og også kunne trække sig tilbage. Det kunne de også se i SFO'en, da han startede, at når han kom fra skole og ind i SFO'en, så trak han sig tit over et hjørne, de har, hvor der er noget legekøkken og så videre, og så sad han bare der hygget, og de har ellers en regel om, at hvis der er nogen, der kommer og siger, at de vil være med i legen, så må man ikke sige nej. Men de kunne godt se på min søn, heldigvis, fordi de er så dygtige, at han havde brug for ro, så derfor så giver de ham den, og så siger de, så er det bare ærgerligt, hvis der kommer nogen, og han siger nej, så skal de respektere det, fordi det er hans tegn på, at lige nu er jeg overstimuleret, og jeg har behov for at sidde her. Så det er rigtig vigtigt at finde de her ting, også i sin dagligdag derhjemme. Finde de her ting, hvordan er det, vi afkobler vores, eller lige får dem ned igen, også i ulvetimen, hvor de er helt oppe. Det er ikke alle børn, der kan ligesom få sig selv sat ned igen. Så med min søn, der beder jeg ham om at sige, nu sætter du dig ned, og så spiller du noget Minecraft, eller ser noget YouTube, og han er jo en af de børn, der har lært flydende engelsk via YouTube. Så det kan godt være, at han kun kunne skrive sit navn, da han startede i børnehaveklasse, men han kan engelsk flydende. Og
Det vil jeg så også sige med stjernesjælbørn, hvis I oplever, at de har fri adgang til iPad. Min søn er ikke afhængig af iPad, det er slet ikke et problem. Og hvis man ikke gør det til et problem, så bliver det også sjældent et problem. Han så meget sådan nogle, i hvert fald starten, desværre er han gået lidt hen i det der brain rot, ligesom alle de andre på hans alder, med 6-7 og alt det der. I kender det, hvis I har børn i den alder. Men han så meget sådan nogle ingeniørting på YouTube. Hvordan bygger man et eller andet hus? Hvordan bygger man en swimmingpool? Hvordan bygger man alarmer? Altså de der sirener, dem er han meget glad for, de der krigssirener. Der skal han se, hvordan ser de ud i alle lande? Hvordan lyder de? Hvordan bliver de lavet? Så derfor er mange af de her fremmedord, man kan sige, de svære sjældne ord, dem kan han på engelsk og ikke på dansk. Der er det jo så vigtigt, at vi fortæller, hvad det hedder på dansk, så han også ved det. Altså sådan nogle ord, man måske ikke så meget bruger. For eksempel whirlpool, siger han i stedet for virvelvind. Så det er sådan lige, og der skal man lade dem gøre det, fordi de suger, altså stjernesjæl, hvis vi først bliver interesseret i noget, så virker vi faktisk autistiske. Så tager vi det hele ind på en gang. Vi læser alt om, vi ser alt om det, vi gør alt om det, vi sætter os ind for en masse viden om det. Forskellen på autisme og det er, at vi også har empatien og aflæsning. Vi kan godt aflæse andre mennesker. Det kan autister ikke. De kan ikke aflæse andre mennesker, kun når de bliver lært op. Så der er forskellen. Jeg tog engang en autismetest, og man kan da godt se, at der er sammenligninger med det her med, at når jeg sætter mig ind i et emne, så sætter jeg mig fuldstændig ind i emnet, til at vide nærmest alt. Men jeg kan sagtens aflæse mennesker, det kan stjernesjæl om nogen. Altså, så det kan være, at de vælger at lade være, som nogle mennesker også gør. Men vi kan om nogen aflæse energi og kropssprog, alt. Så vores søn kan også finde på at sige til random people, altså nærmest hans lærer, er du sur på mig? Bare og så sige, nej, det er selvfølgelig er jeg ikke sur på dig. Men så er det måske, fordi de har en dårlig dag, eller der lige har været en situation. Så mærker han det lige med det samme, hvor er deres sindstilstand henne, og vil bare sikre sig, at det ikke har noget med ham at gøre. Det er også vigtigt, nu når vi kommer ind på det, råberi, no-go, altså det går lige ind i systemet, og jeg ved godt, at man ikke er perfekt forælder. I skal ikke sidde derude og få ondt i maven, for jeg råber også. Men der skal meget til at gøre det. Altså jeg skal virkelig presses ud, og det bliver man af børn en gang imellem. Så hiver jeg min stemme. Men jeg healer ham også dagligt, skal vi lige huske. Det vil sige, at jeg går ind og fjerner, hvis der er noget dårlig energi. Men helst hold jer fra det så meget som muligt. Hold jer fra at lyve, de ved det med det samme. Alt sådan noget. Ja, fordi de ved, hvad der er rigtigt og forkert. De kan sanse jer på alle måder. De kan sanse alle mennesker på alle måder. Min søn havde også en fase, hvor han gik og sagde til folk, at han elskede en fremmed folk ude på gaden. Og det siger lidt om mennesket, ikke? For vi kan slet ikke håndtere det. Altså, folk kan slet ikke håndtere det. Og hvor er det dog forfærdeligt, at folk ikke kan håndtere kærlighed. Altså, men det siger lidt om mennesket og den her verden. Men vi kunne se stor forskel på dem, der så var spirituelle, eller muslimer især. De kan godt finde ud af at sige, jeg elsker også dig, selvom de var helt fremmede. Så det er lidt sjovt, at vi er nogle gange lidt for firkantede i forhold til det her følelsesmæssige berøring. Og det er jo kærlighed, det er jo ikke noget negativt. Og vi sagde jo til folk, det er fordi, du har en god energi. Ligesom prøve at forklare det, fordi det vil han aldrig sige til nogen med dårlig energi. Der kom på et tidspunkt Jehovas vidner og bankede på, og respekt for Jehovas vidner og alt det, de må tro på, hvad de vil. Men min søn sansede deres energi. Det kan jo være, at det er lige deres, der var off. Ellers er han normalt meget ned og åbne dør og snakke med alle pizzamanden. Hvis de ikke kan danse, så taler han engelsk med dem. Men han kravlede simpelthen ind i krystalrummet og råbte, jeg er bange. Det var min mand, der åbnede døren. Jeg var ikke selv hjemme, men han sad derinde. Jeg er bange. Dem kan jeg ikke lide.
Så de sanser simpelthen alting. De sanser også liv, de sanser alt muligt. Så jeg prøver lidt, når der er nogle ting, han ikke skal vide, så prøver jeg at lade være med at lave det til en løgn, men en halv sandhed, hvis man kan sige det sådan. Men han ved mere, end vi tror. Vi skal ikke tro, de er dumme, fordi de er altså på ingen måde dumme. Så det kan godt være, at jeg snyder mig selv ved at sige, at det er bare en halv sandhed. Han ved garanteret at gå resten. Så sovning er en vigtig del af, at I får en rutine på det. Også en rutine på, at hvis I kan mærke nu, at de er blevet overfyldt, at I får en rutine på, hvordan får vi lige ned og få ro på igen. Eller kan man lave noget børnemeditation? Kan de sidde og se et eller andet program? Eller whatever. Så kommer vi lige ind på det her med diagnoserne igen. Fordi jeg så 2 dokumentarer lige efter hinanden, og jeg ved ikke, om I har set dem. Og det fik mig virkelig til at tænke over, hvor uheldig nogle stjernesjæle er, og hvor heldige nogle andre stjernesjæle er. Kommer lidt an på, hvad for et familie de er født i, eller hvilke ressourcer der er. Fordi jeg så først, jeg tror den første jeg så, det var på TV2, og det var med de her kloge børn, jeg ved ikke om I så det, hvor at der var så nogen, der havde lavet sådan en skole for kloge børn, altså med høj IQ, og det er ikke kun, gudskelov, så vurderer de ikke kun IQ på den almindelige måde, men også den emotionelle og den kreative IQ, fordi det er især den, som stjernesjæle også rammer. Selvfølgelig er der også nogen, der rammer det fagligt. Men det var rigtig godt at se, at de har fået en ny IQ-vurdering. Det er så kun til børn lige nu. Jeg håber, det udvikler sig til voksne også. Og så har de lavet sådan en skole, hvor de ligesom møder børnene i, at de er lidt hurtigere. Det er faktisk lidt ligesom, hvis man laver en parallel til vores uddannelse. Vi har 7 linjer i de spirituelle. Det er lavet til stjernesjæle, for stjernesjæle har behov for, at det går hurtigere. Det er højere frekvens. Der skal være noget mere på, end det, der bliver udbyttet nu. Men sådan har de jo så gjort det. Og børnene er jo vældig tilfredse. De får rigtig meget ud af det. Dem, der er kreative for at opfylde det. Dem, der er faglige for at opfylde det. Og lige pludselig går de fra at have været i mistrivsel til at få et fantastisk skolesystem på det her for de her kloge børn. Jeg tror ikke, der gik mange dage, så gik jeg over på DR med en anden lå med skoleværing med børn, som egentlig faktisk også havde ressourcestærke forældre. Det var lidt sjovt ved det her, fordi på begge sider i de her dokumentarer var det ressourcestærke forældre, fordi så kunne man jo godt tænke, at dem, der har skoleværing, dem, der har børn med skoleværing, kan være måske lidt udsatte ressourcemæssigt. Men sådan hænger det bare ikke sammen, fordi det her, det var altså ressourcestærke forældre, som havde økonomi til tingene og sådan noget, hvor børnene ikke kom i skole i flere år og så videre. Og man fulgte så, hvordan de kom i specialskoler og alt muligt andet crap, og de selvfølgelig fik 10 diagnoser og alt muligt andet. Hvor er det dog bare synd, at de ender i en specialskole. Jeg ved godt, det så kan give dem noget, men hvor er det dog synd, at man ikke indretter skolerne, så, fordi der var ikke forskel på de her børn i de her 2. Alle børnene var stjernesjæle. Både dem i kloge børn og dem med skoleværing. De var alle sammen stjernesjæle. De er bare endt forskellige steder i systemet, og det faldet godt ud for nogen, og for nogle andre det faldet dårligt ud. Det er jo lidt uhyggeligt, ikke? At det er næsten tilfældigheder, eller hvilken kommune man bor i, eller hvad man lige har stødt på, eller ens økonomiske situation. Fordi det er, lad os være ærlige, det er dyrt at have et barn i special, eller ikke i specialskole, i privatskole og så videre. Jeg tror, vi betaler 3.100 for skole og SFO, så det er jo ikke fordi, det er meget mere, end vi gav i børnehaven, men for nogen kan det jo være meget. Og det er lidt ærgerligt, fordi alle fortjener at have den mulighed. Jeg tror, man har engang kunne søge om det, men jeg ved ikke, om man kan søge om det mere. Men det gjorde ondt på mig at se, at nogle af de her børn faktisk fik muligheden for at udvikle sig og trives, og nogen ikke gjorde, og blev sygeliggjort i stedet for. Hvor den anden gruppe jo ikke sygeliggjort, der blev man opmærksom på, at de
det kunne godt være, at de ikke blev opmærksom på, at de var stjernesjæl, men at de havde nogle evner inden for noget kreativitet eller noget fagligt, som de skulle booste. Og den anden gruppe, de fik bare diagnoser. Og jeg ser det jo virkelig meget. Jeg ser også vores elever, der kommer, som er voksne, de har jo også mange diagnoser med sig. Og det handler jo i virkeligheden om, at samfundet har ikke rykket sig på nogen måder. Jeg tror faktisk, det var bedre i 80'erne, da jeg var barn. Ikke da jeg var teenager, fordi så blev man bare kaldt adfærdsvanskelig. Men da jeg var barn, var det mere individuelt, end det er nu. Nu er det mere sådan kassetænkning. Og hører du ikke under den fucking kasse, så får du en diagnose. Har du lige lidt for meget energi, eller kan du ikke koncentrere dig, eller så får du en diagnose. Men jeg kan love jer som psykoterapeut, at jeg ved, at uanset hvilken menneske du tager ud på gaden, så kan jeg sætte en diagnose på dem. Det er jo det, der er ved det. Vi alle sammen har vores ting. Og derfor, og det her med, I må ikke slå jer på mig på den her, fordi der er selvfølgelig nogen, der har autisme-diagnoser og stjernesjæle. Og der er også nogen, der har ADHD. Men jeg vil vædde med 90% med de diagnoser, der er det reelt ikke en diagnose, der er det fordi de stjernesjæle og samfundet bare ikke magter, at børnene er blevet anderledes. Og forældrene magter det heller ikke, fordi deres børn er lige pludselig anderledes, end da de voksede op, eller hvad normen er, som børn skal være. Og der er de bare en helt anden udgave, og det kan forældrene heller ikke forstå, og så begynder de at sende dem i den ene udredning efter den anden. Please, jer der lytter her, og lige ved at sætte jeres barn i udredning. Prøv lige at tænke jer en ekstra gang om, kunne det være, at jeres barn var stjernesjæl i stedet? Så gør I jeres barn en bjørnetjeneste ved at sætte en diagnose på dem, hvis den reelt ikke er der. Prøv lige at se, kan I indrette dagen, kan I indrette jeres liv på en måde, der gavner barnet, så det ikke mistrives. Det er vores ansvar som forældre også. Selvfølgelig er det også samfundet, men dem kan vi ikke regne med retter ind. Fordi de her børn, de kloge børn der, de fungerede jo fint. Der var ikke nogen diagnoser på dem overhovedet. De fungerede fint. Deres hverdag blev anderledes indrettet, og så fungerede de. Vi skal væk fra de gamle normer. Vi skal væk fra, hvordan børn var i 60'erne, eller hvordan de skulle opdrages. Vi skal væk fra, hvordan de skulle gå i skole, og alt det her. Der er også rigtig mange stjernesjæle, der vågen om natten. Vi elsker nætterne. Og det er der også en grund til, og det har jeg nævnt på andre før. Det er, når det er nat, så har alle andre mennesker sover nærmest. Og derfor så er der deres energi ligesom lukket ned. Der er mere plads til vores egne tanker, vores egne energier. Så vi kan sidde. Jeg skrev tit, inden jeg fik barn. Nu er jeg lidt tvunget til at sove om natten, men jeg er faktisk stadig mange gange vågen. Der skrev jeg tit mine opslag, inden jeg fik barn, og jeg lavede alt muligt om natten, fordi jeg kunne få ro, jeg kunne være mit eget. For I skal tænke på, og stjernesjæle, vi mærker alt. Jeg mærker også naboen. Hvis naboen har ondt i foden, så kan jeg mærke den. Når vores elever kommer og har deres første dag her, så er de pisse nervøse. Jeg mærker deres nervøsitet, når jeg står op. Så mærker det sådan en indre uro, der bare kører. Og jeg ved nu af erfaring, at det er eleverne, jeg mærker, så derfor bliver jeg nødt til at sige til guiderne, vil I være sød at skelne deres energi fra min. Og så så kommer der ro på. Det kræver så også, at man har en god kontakt til sine guider. Det skal man øve. Jeg tror også, jeg har det, der hedder Vores Guider. Er der i hvert fald en lytning til inde på YouTube-kanalen. Og det er også noget med at lære sine børn, at der er nogle guider, man kan bede guiderne om hjælp, og det kan være alt muligt. Man må også bare gerne tale med dem. Vores søn siger også kære guider, eller kære univers, eller kære Gud. Gud for ham, det er universet, det er også for mig. Lær dem det fra starten, så det bliver en indgroet ting, at I kan tage med jeres guider, og I kan bede dem om alt muligt, om det er, fordi I ikke har lyst til at skide i skolen, at I ikke skal skide, før I kommer hjem. Altså, det kan være sådan overfladiske ting, det kan være dybe ting. Jeg har lige været inde selv i sådan en krise, jeg også skrev om på min side, hvor at jeg ikke følte kontakt med mine guider. Jeg er der faktisk lidt stadig.
de hjælper mig i forhold til arbejde, til undervisning, til mine evner osv., men jeg synes ikke rigtig, at de er til stede i mit eget liv, og det er der rigtig mange, der har følt det sidste år, og det er noget helt andet, det skal vi slet ikke ind på. Men der er mange, der nok vil kunne genkende det. Og så blev jeg virkelig vred. Jeg blev virkelig vred på de her guider. De får nogle gange nogle skæld ud. Så jeg prøvede at lade være med at tale til dem. Jeg prøvede at have det holdt i 3 timer, og så siger jeg til min mand, hvem taler folk egentlig med, når de ikke taler med guiderne? Fordi det er sådan en god del af mig, at jeg taler med dem måske 100 gange om dagen. Og nogle gange beder jeg om noget, nogle gange takker jeg for noget, nogle gange så taler jeg bare til dem, som om de var mine bedste venner. Jeg kunne simpelthen ikke finde ud af ikke at tale med nogen. Så gik jeg og sagde, til jer deroppe, hvem I end er. Fordi jeg var simpelthen så vred. Det er min guide vant til, at de nogle gange kan få en røv fuld. Så det er vigtigt at lære børn fra starten, at der er noget, der hedder guider. De hjælper en altid. Man skal bede om hjælp. Fordi at her på jorden, der har mennesket det, vi kalder frit valg. Altså, de vælger frit, hvad de vil. Og så siger man, jamen, det er ikke også det bedste. Både ja og nej. Altså oppe i 10. eller 12. dimension, der har man sine missioner og sine opgaver. Og det er ikke nogen, man sætter spørgsmålstegn ved. Det er det, man gør. Hernede, der kan vi vælge selv vores veje. Derfor kan de ændre sig så meget. Der er selvfølgelig noget, der er skrevet i sten. Og så kan vi ellers sådan vælge, om vi går omvej eller lige vej, eller hvad vi gør. Så derfor så er det vigtigt, at vi også er specifikke over for vores guider, og siger, når vi har brug for noget. Fordi deroppe ville det være naturligt, at jeg bare lige sagde til en guide, og så gjorde de det. Eller jeg ikke sagde noget, men de vidste, hvad jeg havde behov for, så gjorde de det bare. Men hernede bliver vi altså nogle gange nødt til at sige, hvad det er, vi har behov for. Og det er jo igen her, som vi også oplever som stjernesjæl, især barndommen, lidt ældre barndom og teenagealder i forhold til, hvorfor kan mine venner ikke se, at jeg har det dårligt. Den havde jeg mange år. Jeg kender mange stjernesjæle, der har den der med, hvorfor ringer mine veninder ikke, når jeg har det dårligt? Jamen for helvede, skal jeg regne med, at alle kan telepati, eller hvad? Det kan de jo ikke, og det er jo heller ikke sikkert, at de har åben kanal lige på det tidspunkt. Så det er rigtig vigtigt også at lære sine børn, at det ikke er alle, der kan telepatere, det er ikke alle, der kan mærke, ikke nødvendigvis fordi de ikke er stjernesjæle, men fordi at de er lige et andet sted. Jeg kan jo heller ikke, når vi har 80 elever i gang på et år, så kan jeg jo heller ikke hele tiden være intunet på alle sammen. Nogle gange dukker de op, og så skriver jeg til dem, jeg kan mærke, at du har det skidt, er der noget, du skal tale om. Men jeg kan jo ikke være intune på alle sammen. Så da jeg blev clean for 20 år siden, og skulle til at lære at finde ud af relationer igen, der gik det meget op for mig det her med, at jeg forventede, at folk vidste, hvordan jeg havde det, uden at jeg sagde noget. Og det tror jeg, mange af jer kan genkende. Og der er det altså vigtigt, at vi lige forventer om, at vi er en menneskeverden, så vi skal åbne munden og sige, jeg er rigtig ked af det, jeg har brug for, at du lytter til mig. Og det gjorde en kæmpe forskel for mig, at jeg ikke gik og blev bitter over, at nogen ikke mærkede mig, eller et eller andet. Og det er helt for barndom, at man kan opleve det, altså helt fra de begynder at have relationer og så videre. Og så finder de jo også nogen, nu er der så mange, gudskelov og takke være, at der er kommet så mange, fordi det bliver jo en helt anden levemåde for de børn, der er nu, end det var for os andre, som har kæmpet os igennem, hvor der ikke har været så mange stjernesjæle i vores klasse, eller nu er der så mange stjernesjæle, så i en klasse vil 80% af dem være stjernesjæle af de små klasser, hvis ikke mere. Så heldigvis vil der være nogen, der kan telepatere sammen, sådan både bevidst og ubevidst, og lave deres eget sprog osv. osv. Jeg er rigtig glad for, at de har flere at forholde sig til, end vi havde os gamle nu, kan man sige. Fordi det har været, det er svært, og det er en ensom vej, når der ikke er andre som en, eller andre, der er lige så åben som en. Jeg har aldrig været lukket. Jeg har taget stoffer i 10 år, men jeg lukkede aldrig, kan man sige.
Så jeg kan også se på vores elever, som er nyvågne, altså hvor de har haft en lukket periode, og til de nyvågner, det er jo fantastisk, de har hinanden, de kan spare med, hvor de er ren stjernesjæl, så de ikke føler sig så alene, fordi når man sidder så som stjernesjæl alene, også børn, så føler man sig som den eneste i verden, der har det sådan her. Der mangler noget, der har et savn til sit hjemsted, har et savn. Nogle gange børnene, de kan jo ikke sætte ord på, hvad er det, de har et savn til, men de har et kæmpe hul inde i sig, fordi at de mangler deres hjem. Når lige så snart de bliver ældre omkring teenagealderen, så kan man bede dem om at læse om det, lytte om det, fordi så vil tingene også falde på plads. Og det håber jeg, at vi kommer længere ud med, at lige så snart at det bliver forståeligt for børnene, at de bliver opmærksomme på, hvem de er, så de ikke går og føler sig palle alene i verden om det her. Om at kunne mærke andre. Nogle gange kan de jo ikke engang skelne, om det er andres eller ens selv. Altså, det skal vi også lære dem at skelne. Og det gør vi via guider, så lær dem endelig det. Jeg håber, det giver mening der. Lær dem endelig at bruge guider fra start af, lige så snart de kan. For at kunne skelne alle de ting, vi oplever i hverdagen, og alle de sindstemninger og fysiske smerter og psykiske smerter, som vi tager jo det hele ind i vores system. Så det er også godt, at hvis man nu er forældre, at man har en healeruddannelse, så man også kan rense dem for dem. Også for eksempel, hvis man giver sit barn fluortandpasta, det sidder jo i pinealkirtlen, og pineal, det er jo vores tredje øje. Vi kalder det pinealchakret her. At man kan rense. Vores søn har fået uden fluor indtil nu. Nu har han lige noget med sine tænder, så derfor er jeg begyndt at give ham fluor. Så jeg er også meget opmærksom på at få renset hans tredje øje og pinealkirtlen, fordi det der gift i fluor sætter sig der. Og det er helt faktuelt. Jeg bruger som et dobbeltfluor, så det er jo ikke fordi, at man lukker ned af det nødvendigvis, skal det lige siges. Jeg bruger sådan en på recept, og det er simpelthen fordi, at mine tænder er ødelagt af sygdom og medicin. Så det skal jeg for, at det holder. Men for min søns vedkommende er jeg meget opmærksom på dagligt at få renset det, så det ikke sidder fast. Så det er rigtig godt, hvis man har nogle teknikker, hvor man kan rense sit barn, hele sit barn og beskytte dem. Jeg skal lige se, hvor vi er her. Det var det her, vi var lige inde på, der diagnose noget. Jeg tror på, at hvis vi forældre indretter os efter, at vores børn er stjernesjæl, så vil vi kunne redde dem for rigtig meget. Vi kunne redde dem for diagnoser, at de føler, at de er syge eller bliver sygeliggjort. Vi vil kunne få mere trivsel i hverdagen med dem, hvis vi gør de her ting, og vi gør efter deres behov. Og så håbe, at samfundet ligesom kommer med, at det ikke kun er privatskoler, lille skoler og alt muligt andet, men at der kommer noget mere ryg. Men det vil der jo gøre på et eller andet tidspunkt. For et eller andet tidspunkt, så bliver de her stjernesjæle voksne, og nu er der rigtig mange, så det vil sige, de kommer til at sidde i politik, de kommer til at sidde alle mulige steder, så man kan jo kun håbe. Det er jo det, der er pointen ved, der er så mange nu, det er, at hele samfundet skal ændres. Så lad være med at hoppe ud i det her diagnoseshow, før du ligesom har prøvet det her af. Lyt til de videoer, eller de indtager, jeg har på YouTube og inde på Facebook-siden Stjernebarnets Verden. Der i fastgjort opslag, der er links til alle opslag, jeg har skrevet gennem tiden. Der er også sjælelæsninger og alt muligt. Der er mange spændende ting. Prøv lige at se, er det ikke det, jeres barn er, i stedet for at give dem en diagnose, inden I går ud og giver dem en diagnose. Jeg oplever endda voksne, som har taget spirituelle uddannelser, lige pludselig tror, at der er noget galt med dem. Så der er et eller andet, der ikke er blevet rettet til. Og selvfølgelig, jeg udelukker ikke, at der er nogen, der har diagnoserne. Men det er lidt mærkværdigt, at så mange får dem lige pludselig, ikke? Ja, og så har jeg så også lige skrevet her, hvad kan man gøre for at hjælpe sit barn. Den ene ting er, at man aldrig benægter det, de ser, mærker, føler, siger. Hjælp dem med at adskille tingene, som vi var inde på tidligere.
Det er den ene ting. Få styr på det her med beskyttelse, rensning, healing. Få styr på strukturen. Få styr på, hvad er det, dit barn har behov for i løbet af dagen på de visse tidspunkter. Giv dem det ekstra hvile. Forstå, hvorfor de er ekstra trætte. Spørg ind til, har du drømt noget? Fordi nogle gange, så skal det ud. Vores søn, han siger tit, hvis han har drømt noget, eller der er noget for tidligere liv, han husker, eller der er sket noget i skolen, han synes er ubehageligt, eller han har set noget på YouTube, der er ubehageligt, eller whatever, så siger han til mig om aftenen, jeg har dårlige tanker. Og den måde, vi så gør det på, det er, at så tager jeg min hånd på hans hoved, og så siger jeg, nu hiver jeg. Først så spørger jeg ind til, hvad er det for nogle tanker. Det er ikke altid, han har lyst til at dele det, men nogle gange gør han. Men så tager jeg så hånden på hans hoved, og så siger jeg, nu hiver jeg alle de her dårlige tanker ud af dit hoved, og så siger jeg, fush! Og så putter jeg hånden på hovedet igen, og så siger jeg, ind med alt kærlighed, tryghed, minder fra Lalandia, og alle de her ting, jeg kan finde på, og dejlig søvn og ro, og alt muligt andet. Så det er virkelig vigtigt at være opmærksom på de her ting. Og så sætte dem ind i stjernesjæle-emnet. Louis, vores søn, han ved godt, at han er stjernesjæl. Han ved godt, at han er kommet her for at guide andre. Desværre blev det også lidt et problem i forhold til skolen, fordi at i lege, der begyndte han at guide folk, hvad de skulle gøre, i stedet for at være en del af legen. Og så havde læreren sagt til ham, du skal være en del af legen, det er ikke dig, der skal styre legen. Så siger han, jamen jeg er sat på jorden for at guide andre mennesker. Og det tror jeg faktisk aldrig, jeg har sagt. Jeg er faktisk ikke sikker. Fordi det er ikke sådan, at vi sidder og tuder ørerne fulde på ham, så vi lever spirituelt, men det er jo ikke sådan, at vi sidder og kører alt ned over hovedet på ham overhovedet. Og så blev vi nødt til at forklare ham, ja, du er sat her for at guide andre mennesker, men det er når du er ældre. Lige nu skal du bare være barn og lege. Og det forstod han egentlig godt. Så hvad hedder det? Så de har jo alle sammen noget, de skal gøre, og det er rigtig godt at sætte dem ind i, eller sige, jamen du har en sjæl. Altså hvis vi snakker helt ned i 3, 4, 5 års alder, sige til dem, du kommer fra et andet sted, og det er måske derfor, at du kan føle, der mangler noget. Du er en speciel sjæl, der er kommet her for at hjælpe jorden. Det vigtige er bare, at vi skal sige det, så de ved det, så de ikke føler sig alene, men vi skal heller ikke overgøre det, så det er sådan en hårfin grænse, fordi at her i verden, på jorden, der er der jantelov, desværre. Det eksisterer ikke op i de højere dimensioner. For eksempel min titel, jeg er meget højt op i det, der hedder The Big White Brotherhood and Sisterhood of Light, som er ledelsen for hele Mælkevejen, kan man egentlig sige. Hvor jeg er ypperste præstinde. Og så lyder det sådan meget, du har nok noget ego, var. Janteloven, den kommer lige ind. Men sådan er det faktisk ikke. For derop, der er dem, der er bønder, og de siger ikke, du tror nok, du er noget, fordi du sidder der. Man er født ind til det, man er. Nogen får lavet deres DNA helt teknisk til at kunne gøre noget forskelligt som sjæl, at have nogle bestemte evner. Så der er ingen jantelov deroppe. Der er man den, man er. Og det er jo forfærdeligt, at vi skal indrette os efter en jantelov her på jorden. Men sådan er det bare lige nu. Jeg prøver at lade være med det, når jeg skriver opslag. Hvis jeg kan huske, i starten var det rigtig svært for mig at skrive om min egen sjæl, fordi jeg var bange for, at nogen skulle se mig eller tro, at jeg følte mig bedre end. Men jeg blev også nødt til at komme ud over det, fordi vi er voksne, og hvis man så ikke kan tåle at høre det, eller whatever, så må man lade være, og så tage det, man kan bruge, og lægge resten væk. Og det skal man også her i den her, og det siger jeg i alle optagelser, og alle skriv, tag det, I kan bruge, og lægge resten væk. Men som børn, der vil vi jo helst ikke have, at de bliver mobbet med noget. Så det er sådan en hårfin grænse at sige, du har en speciel sjæl. Og det er der også rigtig mange af dine klassekammerater, der har. I har store opgaver her i livet, men lige nu skal I være børn, og så skal det nok komme, det I skal gøre. Bare så de ikke føler sig alene. Jeg siger, der er mange derude, og når de så bliver lidt ældre, så sæt lidt mere på. Når de gamle nok sætter dem til at lytte om, for eksempel den der stjernesjæl deluxe, fordi så falder brikkerne på plads. Fordi hvis de kommer ud i mistrivsel, og det kan man godt uanset, om man gør sit allerbedste. Det gjorde min mor jo. Jeg kom jo stadig ud i misbrug.
Men når jeg sidder om bordene til 12-trinsprogrammerne, så vil jeg faktisk sige, at 80%, der sidder der, de er også stjernesjæle. Og det er netop fordi, der ikke er blevet, for nogen er der ikke blevet taget hånd om det. Og de er bare blevet kastet adfærdsvanskeligt, så man blev der kastet rundt i systemet, og ikke blevet grebet, osv. osv. Jeg kom bare desværre, fordi jeg var blevet mobbet, da jeg var lille, så kom jeg ind på en anden skole, så ville jeg ikke mobbes igen, derfor blev jeg mobberen. Og det betød, at jeg lige pludselig havde, en forkert omgangskreds. Så det var faktisk ikke, fordi min mor gjorde noget dårligt. Men for mange andre er de jo blevet holdt nede og blevet kommet i plejefamilie og aflastning og alt muligt, fordi det er for meget for forældrene, at de er forkerte og så videre. Og så ender nogle af dem desværre bare på den her vej, hvor at det enten er misbrug, eller det er psykisk sygdom, eller whatever. Det kan jo også være overspisning, fordi man måske har gjort et eller andet omkring maden, ikke lavet dem gøre, som de ville i forhold til småspiseri, for eksempel. En farlig en er også, og den gør jeg desværre lidt ofte. Jeg prøver at lade være, min mand er meget opmærksom på det, at for eksempel, når min søn er ked af det, så giver jeg ham noget mad, så får du lige en slikpind. Men det er jo helt forkert, fordi så lærer man jo, når jeg er ked af det, så skal jeg have noget at spise. Og det er jo sådan helt generelt. Så det er rigtig vigtigt, at vi også holder os for de der ting, men også lade dem spise den mængde, de kan, og de konsistenser, de kan. Det skal nok blive bedre. Vi skal ikke skamme dem ud eller tro, der er noget forkert ved dem, fordi så er det rigtig mange ender med spiseproblemer. Sygdomme omkring spiseforstyrrelser osv. Dem ser man rigtig mange stjernesjæle inde i også, fordi de er jo slet ikke vant til mad, som jeg sagde i starten. Så lige pludselig går de fra det ene til det andet og bare overspiser. Og det er jo også noget af den menneskelige oplevelse. Sex hernede er meget mere fysisk end åndeligt. Så vi dyrker sex, fordi det er jo også en gode mennesket har. Men vi mangler noget, fordi vi ikke har det åndeligt. Det er først, når vi møder en partner, som også sætter stjernesjæl, eller man har i sin sjælegruppe, eller er soulmate, eller er twin flame, så oplever man det åndelige. Og når man først har oplevet det i det seksuelle, så har man ikke lyst til at tage det andet. Lad os sige det sådan. Så er det andet bare og kedeligt. Så vi har også de menneskelige ting, vi skal her. Og det er vigtigt at sige, at stjernesjæl skal aldrig nogensinde stræbe sig efter at være perfekt og leve, som man gør i 10., 11., 12. dimension. Fordi vi er stadig i 3. dimension. Det vil sige, vi fejler. Vi kan godt have et overaktivt forkert ego i perioder. Vi har også negative følelser, negative tanker, dømmetanker, hvor mange har ikke sagt, at karma skal nok ramme dig. Men det er jo helt forkert, fordi så laver vi en intention om, at karma skal ramme en anden. Det vil sige, at vi laver også karma i forhold til det, fordi vi har ønsket noget negativt for hinanden, så laver vi også karma der. I stedet skal vi egentlig bare sige, det er op til universet at ordne det her. Og så må universet gøre det med det, fordi alle skal nok få sine læringer, som de skal. Det er ikke noget, vi skal bestemme, hvad er det for en læring, de skal have af det. Jeg tror, en anden god ting, det er også at sidde og kigge på stjernebilleder, enten via YouTube, eller bøger, kigge på stjernebilleder. Det vil de føle enorm tryghed i at kigge. Når de bliver lidt ældre, kan de se nogle af de her, hvordan er universet lavet og sådan noget. Også selvom det bliver lidt teknisk, så vil de sikkert lappe det i sig. Fortælle historier om, nu er der jo heldigvis også kommet masser af film omkring nogle med evner og så videre. Mange stjernesjæle ser rigtig meget sci-fi, fordi det er noget, vi kan genkende. Og jeg er 100% sikker på, at den, der har lavet Avatar, han er fra Arcturus. Om han ved det bevidst eller ej, fordi de ligner dæmmer nogen fra Arcturus, og det ligner Arcturus, når man kigger. Ikke helt præcist, men tæt på. Og der er jo flere og flere stjernesjæle, der er blevet voksne, så de film, der kommer ud, er der også mere sci-fi.
Og så også i forhold til jeres børn, når de bliver lidt ældre, og de gerne vil være vågne om natten, giv dem muligheden for det, hvis det er weekend og så videre, fordi vi får en helt anden ro af at være vågne om natten. Vi kan tænke meget flere geniale tanker, vi kan få meget mere downloadet i vores hoveder, alt det her. Så vær lidt fleksibel i virkeligheden nu, hvor vi er så mange stjernesjæle, så burde samfundet være sådan, at arbejdet også kunne gå på en anden måde, og skolen foregå på en anden måde. Jeg er på ingen måde A-menneske. Jeg elsker natten, jeg elsker aftenen. Det er der, jeg fungerer. Skulle jeg have et almindeligt arbejde, så skulle det være aftenvagt. Og i virkeligheden, så ville jeg også ønske, at det var sådan med alle mulige andre. Jeg ved, det har været nævnt politisk også faktisk. Jeg tror faktisk, det var... Nu har jeg været medlem af Enhedslisten, der er ikke mere. Men jeg tror faktisk, det var dem, der snakkede om, at samfundet egentlig burde udvikle sig, så at dem, der arbejder på fabrik, eller hvad de nu gør, også kan have aften og nat. Fordi at der er nogen, der er bedre, også med skolebørn. Nogen kan måske bedre møde kl. 11 og holde til kl. 6 for eksempel, altså de store klasser. Samfundet bliver simpelthen nødt til at lave noget andet, men det kommer vi også til at presse dem ud i med årene, gudskelov. Det vil jo komme, men lige nu er vi bare et rigtig magtsted, og man skal passe ind i en masse kasser, og det er bare blevet værre. Men tro mig, når de her stjernesjæle bliver ældre, vi er jo selvfølgelig nogen, der er voksne nu, så skal det nok ændre sig med tiden. Jeg tror ikke, jeg har mere i den her del. Der kommer sikkert, nu har den også svaret, 1 time og 26 minutter. I må meget gerne dele selvfølgelig optagelsen, så det kommer ud, fordi der er rigtig mange, der er interesseret i det her emne. Både for deres eget, hvordan de var som barn, men også, hvordan skal jeg egentlig det her med min stjernesjæl. Jeg håber, at det kan give noget input, selvom jeg har kørt lidt i øst og vest med nogle stikord. Der kommer flere dele, fordi det er så bredt et emne. Så nu tænker jeg, nu skal jeg bare i gang med første del, for det har jeg ønsket mig så længe. Så jeg kunne gå lidt mere i dybden i det. Så jo, for resten, den vil jeg gerne lige også have med ind. Og nu skal jeg huske ordet igen. Mange stjernesjæle er også det, der hedder... hvad har de? Det er det der, hvor man sætter farver på bogstaver. Hvad er det nu, det hedder? Det hedder... Ikke neurodivergent, det er noget derhen af. Synesti hedder det. Mange stjernesjæle har synesti. Der er også noget neurodivergent indover, men synesti, det er, at når man for eksempel ser mange ting visuelt, så når man ser et bogstav, så har den en bestemt farve. Når jeg er meget visuel, så jeg ser alle de billeder. Jeg kan slet ikke forestille mig, at man ikke gør det. Når jeg tænker noget, så ser jeg det også i billeder, men det er jo fordi, jeg er så visuel, som jeg er. Det behøver man ikke at være som stjernesjæl, fordi min mand, han er meget kinestetisk, det vil sige føle. Det har jeg også med mit visuelle stærke. Så når jeg har simpelthen et billede af, hvordan ugen ser ud, og hvad farver og hvad nuancer dagene har. Og mit årshjul, hvis man går ind og googler årshjul, det er modsat af, hvad der er på nettet, så jeg kan blive helt irriteret over det. Så vi sætter farver og man kan sige vibrationer på ting, vi oplever. Musik. Vores søn, han siger, den sang, den er grøn, den sang, den er rød, og rød, det er ikke så godt. Den er blå, det er vist også meget godt. Personen her er den farve, fordi den har det sådan her, i den her tilstand, i den her stemning. Den her ugedag har den farve. Så det er helt normalt, hvis de har fuldstændig et helt indre verden af farver, og sætter farver og vibrationer til ting i hverdagen, og de kan se folks farver. Vores søn gik også meget op i folks stemmer. Hvad farve havde stemmen? Og det synes de, at det er der rigtig mange stjernesjæle, der har. Nu kom jeg lige i tanke om noget, der også var vigtigt, og så fløj den lige igen. Hold nu op. Synes de, det var noget med det at gøre. Hvad var det nu? Jo, og det er også meget almindeligt, det er så ikke lige
det, at de kan se vibrationer fra blomster, træer, de kan også nogle gange se farverne, de kan også for eksempel en dørkarm, der er lavet ud af træ, der kan jeg nogle gange se dørkarmens aura, eller når jeg bevæger min arm, kan jeg se auren, for jeg følger med, det der lyse inderste lag følger med. Det er faktisk ret spændende, eller hvis man ser sådan nogle gnister for øjnene, og man ikke lige har rejst op af dårligt, så er det som regel enten afdøde, det er det vi kalder orbs, eller guider. Altid når børn oplever noget guider eller afdøde, så lad være med at tro det er negativt fra start af. Spørg barnet, er det ubehageligt? Nej. Der er mange, der tror, at fordi nu der er afdøde i vores hjem, så er det helt sikkert, at mit barn føler det negativt. Men faktisk, så det er ikke altid, de føler det negativt. Det er rigtig vigtigt, at hvis de begynder at tale om en eller anden, der står henne i hjørnet, spørg ind til det. Tit så er de ikke bange for det. Men det er klart, at hvis der er noget forstyrrelse, så skal man selvfølgelig ind og rense på en eller anden måde. Og jeg kan simpelthen ikke huske, hvad den sidste ting var. Ej, hvor er det irriterende, når den var så vigtig. Jo, en anden ting, jeg også gerne lige vil nævne, det er, at når man ligger tæt med sit barn, så er det også meget god idé at sådan visualisere ens energier går ind i hinanden. Det giver også en helt enorm tryghed for barnet. Også. Ej, hvor er det irriterende, for det var super vigtigt, det der. Super, super vigtigt. Nå, ellers så må jeg skrive det i en kommentar eller et eller andet. I må rigtig gerne i hvert fald dele det ud, og hvis I har nogle emner omkring forældre til stjernesjæle, børn, eller noget I gerne vil have svar på, om det er noget stjernesjæle gør normalt, eller et eller andet, så skriv det gerne som kommentar inde på YouTube. Eller skriv det i kommentar et eller andet sted, eller en pb til mig på Stjernebarns Verdensside. Kan I også godt. Det vil jeg virkelig elske. Og så også, hvis I gad at lave en abonner på min YouTube-kanal. Det gør mig også sindssygt glad. Hver eneste abonner og hver eneste kommentar gør mig glad, fordi at det er en af mine missioner, det her. Det er at vække stjernesjæle og guide stjernesjæle i den rigtige retning. Der er også faktisk også mange i det kriminelle miljø, der er stjernesjæle, som simpelthen bare er kommet forkert på den, kan man sige. Ja, og så endelig gå ind og se de andre, hvis I ikke har set de andre videoer eller lyttet, det er alt sammen indtale, og læs de opslag, jeg har inde på Stjernebarns Verden. Hvis man er interesseret i vores uddannelser, så kan man gå ind på det, der hedder en Facebook-side, der hedder Uria-uddannelserne. Der kommer opslag op om nye hold, altså dem, som er tilgængelige for udefrakommende, fordi der er også nogle overbygninger, nogle af vores elever kun kan tage. Og vi har også Ophelia Krystaller, import-export online salg. Det er en gruppe på Facebook, der hedder Ophelia Krystaller. Vi har også en live-side, men den ved jeg ikke rigtigt, om vi begynder at køre videre. Men vi skal i hvert fald have lavet en international side, fordi vi skal ud over, at vi har 2 ton krystaller i salg. Så vi skal ligesom ud over grænserne, fordi vi har så mange specialkrystaller. Ja, og det er jo også en af tingene, ved man kan se stjernesjæle. De vil være som regel meget glade for krystaller, sten i det hele taget, grene, altså naturting, vil de være enormt interesserede i. Jeg laver utrolig mange børneadventskalendere, altså, og når stjernesjælebørn kommer ind i vores krystalrum, det er jo det hele, det kører jo på dem. Var det bare og fedt, så endelig give dem nogle krystaller, de kan bruge, og måske sige til dem, hvad de er godt for, når den her kan du bruge, når du skal sove, eller den her kan du bruge, når du føler dig ensom, eller når du er ked af det, eller så vil de faktisk rigtig gerne det. Så man er velkommen til at komme ind alle steder og følge. Men igen, spørg rigtig gerne ind til noget, I vil have i del 2 i forhold til det her emne. Ja. Jeg tror ikke, der er mere. Jeg kan simpelthen ikke huske det sidste, så jeg bliver nødt til at lukke den af nu. Og hvis jeg lige pludselig kommer i tanke om, så må jeg lave en del 2 snart. Men endelig kom med tingene.
Jeg skal nok se, om jeg på et tidspunkt kan få lavet den her meditation, få brygget et eller andet sammen, som man kan bruge til sit barn. Men ellers så lyt til nogen af, hvis der er nogen på YouTube, lyt til noget af det. Det er ikke så slemt, man skal bare tale med en lav stemme, og jeg er helt sikker på, at I sagtens kan finde ud af det på en eller anden måde, eller lyt selv til meditationer. Jeg der sidder ude som voksne stjernesjæl, eller bare interesseret i det spirituelle, gå ind på den kanal, der hedder Unlock Your Life eller på YouTube. Hun er hypnotiserer, NLP'er og alt muligt andet, hun har. Det er selvfølgelig engelsk, men nemt forståeligt. Det er meditationshypnose, hun har alle emner. Det er astralrejser, det er guider, det er psykisk sygdom, det er angst, det er stress, det er smertelindring, det er det hele, det er søvnhypnoser. Så hvis I sidder nogle stjernesjæle derude, som virkelig har brug for noget støtte, også i at sove og alt muligt andet, så vil jeg virkelig anbefale præcis den kanal. Stort set alle vores elever bruger den også, og det er den eneste, jeg bruger. Hun er hamrende dygtig. Så hvis jeres børn også kommer op i teenagealderen og kan engelsk og sådan noget, så endelig præsentere dem for hende, fordi hun kan også programmere ens hjerne, ligesom man gør ved meditationshypnose, og det er selvfølgelig med hjertet. Det er ikke noget negativt, det er med hjertet. Og så husk aldrig at lukke jeres børn. Også selvom det hele bliver for meget. Lær dem at bruge værktøjerne. Har I ikke værktøjerne, så find nogen, der har dem. Ikke luk jeres børn ned. Beskyt dem, men ikke luk dem ned. Jeg er glad for, at I lyttede med, og jeg håber, I kunne bruge det her indtag til noget. Tag, hvad I kan bruge. Læg resten væk. Og skriv gerne, del gerne. Og så ønsker jeg jer en helt fantastisk dag, uanset hvornår I lige hører den her. Og lad os håbe, at vi går ind i lidt bedre tider nu. Der er noget med, der vil være krig resten af året, men lad os håbe, sådan energimæssigt har vi været meget lavt, og mange har haft svært ved at kontakte med deres guider. Lad os lige håbe, at vi lige får en højere frekvens. Men den måde, vi kan få det på, det er stjernesjælene, altså lige speeder op, ikke? Så tak for jer, og have det rigtig godt, og pas på jer selv, og husk, vigtigst, I er ikke alene, og jeres børn er ikke alene. Vi er rigtig mange.